Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video der spiller vi Forza Horizon 5, som er et rimelig nyt spil. Og jeg har fået det i adventsgave, og det har min lillebror også. Så ja, det bliver meget mega fedt. Hvis det her I lige gider at svare. Nå, men jeg tænker, at vi kører nogle race i dag. Og så ser vi bare. Jeg tænker bare, at vi spiller lidt, klarer nogle challenges, kører nogle race og sådan noget. Hold op. Okay, vi kører race mod ham der. Oh, ja. Så. Okay, nej. Okay, hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man skifter det her nede, hvor der står mil i timen til kilometer i timen, så må I gerne sige det. Jeg skriver det ned i kommentarerne. Nej. Shit. Ja, det var jeg da ikke så god til. Så prøver vi igen. Sådan der. Det så meget bedre ud. Og jeg er foran ham. Og jeg vandt. Nå, lad os lige se, hvorhen at der er nogen race. Ja, lad os prøve det. Så kører vi hen til det. Sådan. Vi tager bare den her. Nej. Nå, tredje pladsen. Det var fint. Okay, jeg siger ikke, om jeg havde et race igen. Så skal vi finde et nyt race. Så, lad os prøve. Og vi tager bare den samme bil. Vores Ferrari. Thank you.
Jeg er på anden pladsen. Fedt. Og jeg tror, jeg missede det der checkpoint. What? Det var godt driftet. Hold da op. Jeg har misset checkpoint mere. Okay, jeg kommer tilbage. Nå, alligevel. Jeg driftede lige den forkerte vej. Jeg går ikke. Nej. First place. Første plads. Og der kommer alle de andre. Jeg var faktisk ret langt foran anden pladsen. Nå, fedt nok. Sådan. Okay. Lad os tage til den her. Oops. Oops. Okay.
Sådan. Den store kat af La Selva. Fra La Selva. Hvad skal jeg køre den her? Åh, det skulle jeg. Fedt. Hold da. Så kører vi godt nok offroad. Men det var simpelthen alt for den her video. Mange tak, fordi I gad os med. Og vi ses bare i næste video. Husk at like og subscribe.